sammen og velkommen til den her video. Det har jeg. Hej. Ja, og vi skal lave en squishy og slime ting. Vi har fået nogle spørgsmål, som vi så har stillet inden for Musical.ly, og så nogen har stillet. Ja, så ja, det skal vi egentlig bare svare på nu. Ja. Det første spørgsmål er bare lige for hende hernede. Ja, og mange tak, fordi du har skrevet noget. Eller for hende her, jeg ved ikke, hvor det kommer til at stå. Det kommer til at stå på skærmen. Der står yndlingssquishy og yndlingsslim. Min jeg har to yndlingssquishy, jeg kan ikke vælge mellem dem. Det er Ivan Peach og Jumbo Panda Egg, tror jeg det hedder. Ja, så ja. Og mine er Galaxy Airix Apps. Ja, og min yndlingsslim, det er nok sådan, sådan crunchy slime, eller clicky slime, eller hvad det hedder. Mit yndlingsslim er fishbowl slime, så ja. Ja, hvor mange squishies har I? Jeg ved ikke, hvor mange jeg har, men jeg ved, jeg har omkring 30-40 stykker. Jeg tror, jeg har sådan 22 stykker. Så ja, top 5 squishies står der. Og jeg har altså ikke nogen squishies herhjemme-agtige, så jeg tror bare, jeg tager sådan en dine-agtige. Den første, det er denne her cappuccino-ting. Og den her, den er altså mega airy. Jeg ved ikke, om I sådan kan høre det. Og ja, den er sådan mega soft og sådan noget der. Så, og så er det den her emoji mini buns. Den er bare mega god. Ja. Og næste, det er den her cat dims. Den er også bare sådan mega god. Og så den sidste, det er den her toast. Ja, toast. Og den sidste, det er den her donut. Så ja. Ja, min første, det er denne her. Sådan er dem, jeg har med her. Den er mega sådan soft. Ja. Og så kan man denne her, så. Og så kan man denne her panda bun, som er hendes. Ja. Og så kan man denne her. Det er sådan en roulade-ting. Ja, som jeg har fået med min veninde. Og så kommer denne her. Så ja. Bare top 5 slim. Så ja, Så ja, den første en var denne her. Den var mega god og sådan mega stretchy. Så ja, det her det var den næste. Og dens klik, så er bare sådan der sygt gode. Ja, den er også mega god. Så ja, den næste var denne her. Og den er også bare sygt god. Så ja. Så ja, det her den var den næste. Og den er også bare sådan mega god og sådan dejlig at røre ved. Og den er mega blød. En lille smule sige, men det er sådan okay. Så ja, den næste var denne her. Og det er også den sidste. Ja, og den er bare sådan sygt god og dejlig at røre ved. Som I kan se, at den er en lille smule sticky, men det er bare sådan fint nok. Ja, min første top 5 slim bliver egentlig bare denne her. Den var så mega god. Sådan mega sådan crunchy også. Ja, den er så egentlig bare denne her. Den er sådan mega blød. Sådan mega clicky. Og næste egentlig bare den her. Den sådan der er mega god. Mega soft. Så ja, jeg vil sige bare den her, som er sådan mega god. Så ja, og den sidste del er bare den her. Så det er bare sådan rigtig god. Og det er bare sådan mega dejligt at røre ved, og det er sådan også sådan ret stretchy og sådan noget der, så ja. Så ja, næste spørgsmål er havde squishy. Og min, det er egentlig bare denne her. Ja, den er ret dårlig.
Så Ja, min dårligste squishy, eller min hadsquishy, var den her. Den er mega defektet. Så den var sådan mega dårlig, så ja. ja. Og det næste spørgsmål er hadslim. Ja. Og jeg har denne her. Den er sådan ret klam. Så Ja, og min hadslim, den var den her lille fætter, som er helt dårlig. Jeg ved ikke, om jeg kan fornemme det. Ja. Så ja. Jeg kan bedst lide slow squishes eller bløde squishes. Og det er egentlig bare hende her, der stiller spørgsmål. Et eller andet sted. Og bare lige så det inde på muskler, så kan den følge mig. Ja. Hvad kan I bedst lide slow squishes? Jeg kan nok bedst lide sådan slow squishes, tror jeg. Jeg kan bedst lide bløde squishes. Så Ja. Hvordan vil jeres drømme squishes se ud? Okay, min ville nok sådan se ud, at den sådan var virkelig stor. Sådan rund, stor bold, og den var sådan rigtig tyk. Og sådan en squishy, den var mega slow og mega soft. Overhovedet ikke dens eller defektet. Så ja, så skal den have sådan mega nuttet ansigt på. Ja, og min ville sådan nok være sådan en kæmpe stor panda-bånd. Ja, og det er egentlig bare hende her, der... og så det næste, det er, hvordan vil jeres drømmeslim være? Min ville nok være sådan en sådan en slim, der var sådan meget skinnende, og så var den rigtig clicky og ikke sticky, og sådan rigtig crunchy og sådan noget ting. Så ja. Ja, og min det er sådan en kæmpe stor fishbowl slime, som også er clicky og sådan ikke sticky. Ja, og så ville I helst have en kæmpe stor squishy, men den var dense, eller en mini en, men den var mega blød. En kæmpe stor, der var dense. Ja, mit type. Hvor mange slim har I? Jeg har rigtig mange. Jeg har sådan 40, 45 eller sådan noget der. Jeg tror, altså sidst jeg talte, der havde jeg 34. Men jeg har også talt rigtig mange, men jeg har også lavet ret mange, så jeg ved ikke, hvor mange jeg har. Ja, det er egentlig bare hende her, der stiller spørgsmålet. Ja, gå lige ind og følge dem. Så har vi... Er det stikket den der? Nej. Vi har valgt at sætte den her slim på... Og det er egentlig bare hende her, der stiller spørgsmålet. På den der squishy. Så ja... Ja, hun kommer til at stå til side på skærmen, fordi du kan ikke bare gøre sådan her. Det er ikke lige sådan Snapchat. Ja, okay. Fuck, jeg troede, den sad fast, men... Ja. Ja, så ja. Ja, det var da også svært. Men ja, det var nok... Fuck, den er blevet slow. Og det her var bare egentlig alt for den her video, og jeg må gerne skrive sådan en video i der med kommentarerne og sådan noget der. Ja, og så hun er rigtig glad for, at I har set med. Ja. Så ja, det var alt for den her video. Så ses vi egentlig bare i hendes næste video.